har man tænkt sig i Lolland Kommune at ansætte en p-vagt for kommunen igen, eller i givet fald har man så det på nuværende tidspunkt? Punkt 2, det er, eller spørgsmålet 2 er, er der nogen af partierne, der sætter det panele, der tænker sig at genindføre den her afgift? Yes. Tak. Det var det. Ja, vi fik spørgsmål, vil man genindføre både et p-vagt og en dækningsafgift? Så jeg ved ikke, hvem der vil svare den. Det kan have solet til opstarten. P-vagten kender jeg rigtig godt meget til, altså hvordan, jeg ved godt, hvordan den fungerer, men jeg ved ikke, hvordan den har været. Det kender jeg egen erfaring med til. Men hvordan den har været i det gamle veje, hvor den faktisk ikke klar over, men det er jo med grundlag for, at det kan betale sig og helt tæt gå der. Jeg er i hvert fald positiv over for, at hvis vores sådan kan lade sig gøre, så er jeg villig til, at vi kigger på det. Det andet spørgsmål, det var en dækningsafgift. Der har jeg været i den situation, jeg har levet i en kommune, hvor det desværre har været dækningsafgift i en periode. Og heldigvis, det var en af de lyspunkter, der blev Lolland Kommune, at så bliver dækningsafgiften afskaffet. Og jeg garanterer for, at Mads Esbergs bog, det garanterer overhovedet i valgkamp. Jeg garanterer, at jeg kommer aldrig til at stemme for en dækningsafgift.